parce que mes nacelles est là. Elle transfère les bâtons. Non. Ok, dying. So this is gonna be. Yep. Yeah. Okay, vi skal finde på et navn til den. Hvad med Danmark? Den er vist optaget. Hvad med Benediktinien? Der er for meget Benedikt. Hvad med Kaspers Mark? Lidt for meget Kasper, synes jeg. Ja. Vi prøver at lave noget kreativt. Jamen, vi tager op. Måske der er nogle bogstaver sammen for os. Ja. Det lyder som god. Ja. Hvad hvis vi nu tager vores to første forbogstaver? K? B? Ja. Vi har det. Kebaya? Ja. Kebaya! Hej, vil I lige være medlem af vores land her i Kebaya? Ja. Yes. Jamen så, tillykke. Tak. Yeah. Så er I blevet statsborger i Kebaya. Jo, tak. Jo, tak. Vi er så tæt på at blive andet kebaya. Vi mangler bare en lille ting. Held for at være kejser. Nej, jeg skal være kejser, ikke? Okay, det er i orden. Ja. Så vil jeg så også være kejser. Jeg vil også gerne være kejser. Vi trækker hånd. Okay. Ja. Vi trækker hånd! Så er jeg kejser. Men vi skal også have en regering, så I kan sten, saks, papir blive statsminister. Og så den anden må blive finansminister og minister for dameting. Så kom så. Jeg er fri for at være minister for dameting. Fri. Svagerne, minister for dameting, finansminister og statsminister. Damn it! Vi mangler bonus anerkendelse. Kom så. Kan vi godt blive anerkendt som et selvstændigt land? Vi har indbygger, vi har et område, vi har en styreform, vi har et flag. Kan vi godt blive anerkendt som et selvstændigt land nu? Hvad hedder landet? Kebaya? Altså Kasper? NEJ! Nå. Så, farvel. Open! Kebaya style. Kebaya style. Kebaya style.